Og du kan godt se sådan en som mig. Jeg har aldrig prøvet at være på min arbejde. Det er første gang i hele mit liv, at jeg prøver sådan noget her. Jeg vil gøre andre mennesker glade. Og det er jo det, der er det vigtigste. Jeg hedder Kim, og jeg er 37 år. Jeg er det der ejendomsfunktionær. Den er top. Jeg er det, der hedder svagtseende. Jeg kan se op til det, der hedder 5 meter. Jeg har ikke noget undersyn og sidesyn. Jeg går også med det, der hedder epilepsi. Altså, det rammer mig rigtig meget, også når jeg er på arbejde og sådan noget, fordi man skal virkelig være forsigtig med dagslys og alt det der. Kom lige herover. Det her, det giver mig ro i hovedet, og det giver til, at jeg kan komme ud af min dør og lave noget. Det er det, det betyder for mig. 12 timer om ugen. Det vil sige, at jeg arbejder fra mandag, tirsdag, onsdag og fredag fra 9 til 12. Så går vi lige herover en tur. 2 år tog det mig, før jeg fik det. Fordi de troede ikke inde på kommunen, at sådan en som mig kunne have sådan et arbejde. Det er jo det der for at bevise over for kommunen, som tænkte, at det er for at vise, at man kan godt. Man skal bare tro på det. Parkeringspladserne må jeg ikke gå på, fordi jeg har det syn, jeg har. Parkeringspladser og biler og mig, det hænger ikke sammen. Folk kender mig jo her i det område her, og folk synes, det er dejligt, når jeg kommer og rydder op og sådan noget. At sådan et job her, det vil faktisk alle mennesker kunne gøre, også unge mennesker. Fordi det kræver ikke så meget, og det kræver bare, at du har tålmodighed til at gå rundt sådan her. Nogle dage kan man godt tænke, lige i dag, der gider jeg ikke. Men når man først er kommet i gang og kommer afsted, ja, så tænker du, yes, altså jeg er kommet ud af døren. Det er også det, der betyder noget for en, at man har noget at lave til din dagligdag.